Hvem var denne mand? Var han et geni eller blot en kunstner med lidt teknisk snille? Denne film handler om en af bilhistoriens mest markante personligheder. Erik Kux indleder. Ettore Bugatti, eller med hans fulde navn Ettore Arco Isidoro Bugatti, fødtes den 15. september 1881 i Milano som søn af en excentrisk møbelarkitekt, som allerede dengang var kendt for sine mærkværdige, ofte byzantinske former i sine møbler. Familien boede det meste af tiden i Paris, omgikkes med berømte kunstnere, og Bugatti skulle egentlig selv have fortsat i farens eller en anden kunstnerisk løbebane, men han fandt ret hurtigt, at hans talenter ikke stod mål med den yngre broders. Bugatti, Ettore Bugatti, måtte altså søge andre veje. Og da han var interesseret i mekaniske ting, kom han meget tidligt ind på automobilfaget, som dengang var i sin vorden. Og den første kontrakt med et automobilfirma fik han allerede som 17-årig, hvor det er interessant, at faren måtte underskrive kontrakten, da Ettore endnu var mindreårig. Han havde åbenbart et særligt talent for dette fag, og blev ret hurtigt kendt, skiftede mellem forskellige automobilfabrikker, og allerede i 1909 kunne han anskaffe sig en lille fabrik og starte for sig selv i det dengang tyske Elsass i Molsheim, som ligger ca. 15 km vest for Strasbourg. Her grundlagde Ettore Bugatti sin fabrik og startede et automobileventyr, der savner sidestykke i historien. Denne idylliske by, omgivet af bjerge og temmelig isoleret fra omverdenen, skulle snart komme på alle bilinteresseredes læber. Molsheim, Le Patrons residens, stedet, hvor de fantastiske racerbiler og hurtige sportsvogne blev fremstillet. Fabrikken eksisterer stadig, men der fremstilles ikke biler mere. Det første år, fabrikken bestod, bygges 5 biler, som deltog i forskellige løb, allerede med gode resultater. Produktionen steg, og inden den første verdenskrig begyndte, var der allerede bygget 350 biler, som var eksporteret til adskillige lande, blandt andet til Amerika og Rusland. Type 13 var en af Ettore Bugattis første konstruktioner fra fabrikken i Molsheim. Dette smukke eksemplar, der i øvrigt er et af verdens ældst bevarede, står fuldt køreklar i Skanderborg. Ejeren, ingeniør Hepsgaard, fortæller. Først benzinhanen til, altså på benzintanken, der kan være ca. 80 liter i den. Og der står som ind i instruktionsbogen, der er nok til adskillige skovture, står der. Og når så man har sikret sig, at benzinen er rent til karburatoren, så sørger man for tændingsindstillingen. Hvis man ikke passer på og stiller tændingen for høj, så risikerer man, at i startøjeblikket der slår motoren tilbage. Og min svoger har forresten brækket en arm på den gang, så siden den gang, der gør jeg det altid selv. Det er jo en højspændingsmagnet, der sørger for tændingsgnisten i tændrørene. Så sørger man for, at bilen er bremset og i frigear naturligvis. Selvstarteren, den sidder jo altså heromme. Og det er mig. Og når så jeg har gjort sådan en 3 gange, så er jeg sikker på, at nu er den ved at have fået blandingen ind i cylinderne. Så sætter jeg tændingen på, for nu skal den ikke have mere af den slags.
Allerede i tiden før og lige efter den første verdenskrig slog Bugatti sit navn fast i folks bevidsthed og på racerbanerne overalt i Europa. Den er for lang til at kunne fortælles i fulde træk her, og jeg skal forsøge ganske kort at redegøre for, hvad det er, der er baggrunden for, at Bugattis biler dengang som nu har været omgivet af en ganske særlig glorie. For det første er det nok den eneste gang i historien, at en kunstner og autodidakt har startet en automobilfabrik, konstrueret biler, uden nogen teknisk baggrund, andet end hans lærlingetid og hans ophold hos forskellige automobilfabrikker. Og med et helt enestående resultat, både på racerbaner og med første klasses kvalitetsbiler. Bugatti insisterede på at konstruere alting selv. Han byggede chassier, motorer, selv skruerne, møtrikkerne, hjul, bremser. Så at sige alt udviklede sig af Bugatti. Det eneste, man måske kunne sige, han ikke lavede selv, var det elektriske udstyr, som han i øvrigt ikke brød sig om. Han syntes, at lamperne havde en tendens til at falde af de hårdt affjerede biler. Ligesom denne fakt for at benytte udefra kommende komponenter, nægtede Bugatti i lange tider i det mindste at acceptere tekniske forbedringer for længst indført af andre konstruktører. Det gælder i særdeleshed ting som kompressoren og de skråtstillede ventiler med to ovenliggende knastaksler, som han først indførte i begyndelsen af 30'erne, mange år efter at både Alfa Romeo og Maserati osv. havde benyttet disse ting med en øget motoreffekt følge. Ikke desto mindre vandt Bugatti kolossalt mange løb. I den første halvdel af 20'erne vandt Bugatti biler flere sejre end samtlige andre bilfabrikater til sammen. Der er flere forklaringer på det. En af de første forklaringer er nok, at Bugattis biler ikke gik så hurtigt i stykker på grund af den lavere motorydelse. Desuden, og det er igen et specielt træk for Bugatti, solgte han sine Grand Prix-racer til privatpersoner, hvorimod man ikke kunne købe hverken Alfa Romeo, Maserati, Mercedes-biler eller andet. Derfor var der langt flere Bugatti'er med til løbende end noget andet mærke. En følge af, at Bugatti solgte sine vedløbsbiler til privatpersoner, var, at disse kunne bygges i små og mellemstore serier, hvorved fremstillingsprisen kunne holdes nede. Desuden benyttedes i racerbilerne et stort antal komponenter fra Bugattis normale sportsvogne. Bugattis biler betegnes med typenummer. Det begynder ikke med et, og der er mange spring i typenummerrækken. Det skyldes, at typenummerne egentlig ikke svarer til bilkonstruktioner, men er konstruktioner i al almindelighed. Der kan for eksempel være tale om en båd, eller en flymotor, eller et jernbanetog. Alt efter hvad Bugatti nu fandt på at konstruere, så fik det et typenummer. Man begyndte, så vidt det er kendt, ved cirka nummer 10, og endte ved nummer 73 som typenummer. Ettore Bugatti kunne bygge biler, der spændte over hele registret, lige fra baneræser og hurtige sportsvogne, ædle til mindste detalje, og til kongelige køretøjer, som for eksempel type 41 Royale, en af de største og mest luksuriøse personbiler, der nogensinde er fremstillet. Bugattis biler blev i det største del af den periode, hvor de blev bygget over det samme skema. Motorstørrelserne varierer mellem ca. 1 liter og op til 15 liter cylindervolumen. Rundmodellen er den samme, det vil sige to indsugningsventiler, en udstødningsventil, en ovenliggende knastaksel, drevet via tandhjul og vertikalaksel, en krumtap drejet ud af en solid blok, en gearkasse separat fra motoren, en solid foraksel smedet i et stykke, gul på racerbilerne, solid på de almindelige sportsvogne. En chassisramme lavet af uformede profiler med ret få traverser, men hvor motoren udgør et stabiliserende element i chassiskonstruktionen.
Kun de allerførste modeller havde halvelliptiske bagfjeder, og de senere modeller havde alle sammen en mærkværdig Bugatti-konstruktion, som bestod af en omvendt kvartelliptisk bladfjeder. Og mange af de elementer, som Bugatti benyttede, var i midten af 20'erne eller i slutningen af 20'erne allerede ret forældet, ikke desto mindre fortsatte han. Når han i midten af 30'erne begyndte at ændre på sin motorkonstruktion, blandt andet, som tidligere nævnt, begyndte at bygge motorer med to ovenliggende knastaksler, skyldtes det ikke blot presset fra konkurrenterne, men også påvirkningerne fra den ældste søn Jean, som på daværende tidspunkt havde overtaget fabrikationen, for Bugatti havde forladt fabrikken i protest mod, at arbejderne havde strejket. Sønnen Jean Bugatti var manden, der kunne overtage fabrikken og fremkomme med de fornyelser, der var hårdt tiltrængt. Men det skulle gå anderledes. Jeg har altid haft en stor tiltrækning på bilkendere. Det er nok en af årsagerne til, at der i dag eksisterer over 2.000 bevarede eksemplarer af i alt ca. 7.500 fremstillede. Der er en kult af Bugatti-fanatikere, som mødes en gang om året, og således kunne man for eksempel i år til 100 års jubilæet se over 150 Bugatti-biler samlet i nærheden af Moltan. Lørdag den 29. august 1981 startede et rally for Bugatti-ejere. Faste startsteder var London, Le Havre, Paris, Köln og Milano. Målet, Gérard Mer nær Molsheim. I Tyskland passeres Erik Kuchs, der er på vej til Gérard Mer. Thank you.
Tidligt begyndte Bugatti at bygge et helt specielt hjul til sine racerbiler, som er hjulet her. Det består af en propel, det er de forreste ære, der er skråtstillet for at tvinge luften igennem hjulet, hvor det passerer bremsetrommelen, som er integreret med hjulet. Bremsetrommelen består af en støbejernstrommel, som er fastgjort, den er krympet fast i hjulet, den bliver senere nittet fast, det er den ikke her endnu. Hjulet i denne udførelse bevirker en kraftig afkøling af bremsetrommelen og har endvidere den store fordel under et løb, at man kan udskifte bremsebakkerne samtidig med, at man skifter hjulene. Det samme hjul anvendes på et antal af turvognene, ligeledes i forbindelse med skovlblade, som pressede luften forbi bremsetrommelen. Yeah.
Efter et hvil i Girard Mare køres til Col de Slugt. En lang dag afsluttes i Molsheim,
hvor samtlige deltagere præsenterer deres Bugatti-biler ved Saint Jean. Sønnen Jean, som havde talentet til at kunne føre fabrikken videre, omkom desværre ved afprøvning af en sportsvogn i slutningen af 30'erne, og Ettore Bugatti døde selv i 1947 efter en lang og trættende retssag mod den franske regering, som havde beslaglagt hans ejendom, i det de betragtede ham som fjenden, da han ikke havde rettidigt sørget for at få et fransk statsborgerskab. Han vandt processen, men døde efter det. Hvordan kører en Bugatti så? Lever den op til sit ry? Svaret får de om lidt. Erik Kuchs klargør sin type 37 til en prøvetur. I sædet, forestil dem året 1926 og døm selv.
efter krigen og efter Ettore Bugattis død, forsøgte familien, som nu var repræsenteret ved den yngre søn, Roland, som efter sigende var lidt af en playboy, at få fabrikken til at køre videre. Og de lykkedes dem at få nogle ordre fra det franske militær, hvor fabrikken skulle reparere motorer. Så vidt jeg husker, så var det Ford-motorer. På et eller andet tidspunkt, og det må have været i begyndelsen af 50'erne, så ansatte den daværende direktør, fabriksdirektør, som hed Marco. Han var tidligere racerkører for Bugatti, havde været værkfører eller måske endda driftsleder på fabrikken og var nu blevet ansat som direktør. Han ansatte en italiensk konstruktør, Colombo fra Milano, som havde konstrueret de berømte Alfetta racerbiler. Og han skulle bygge eller konstruere en Formel 1 racerbil for Bugatti. Colombo, som jeg selv har mødt under et besøg i Moxheim, var noget særpræget, for han ville absolut ikke bo i Elsass. Han boede i Milano og kom kun lejlighedsvis på besøg. Men han konstruerede en bil, som var meget avanceret på daværende tidspunkt. Den havde en tværstående 8-cylindret motor, som var en midtermotor til altså foran bagakslen. Den havde stiv bagaksel, det Dion-system, og en stiv foraksel. Og den skulle så konkurrere på daværende tidspunkt, det var altså i midten af 50'erne, skulle den konkurrere med Mercedes og hvad der ellers var fremme dengang af berømte racerbiler. Og det lykkedes naturligvis ikke. Automobilreservedelslageret er overtaget af den engelske Bugatti-klub, og på den måde har mange Bugatti-ejere overalt i verden stadigvæk fået glæde af, hvad der var tilbage. Men bilbyggeriet er slut for bestandigt.